Dem her. Går du hen med dem så? Skal du tisse med os? Ja, dem de får nu, hva'? Ja. Godt nok mange. Er den helt inde at tage den? Må gerne gå hen og tage flere gulerødder til dem. Ja. Er det den sidste, skat? Ja, så er den tom. Smid du bare ind til dem, ikke? Den faldt ud igen, skat. Det var godt, skat.